De sidste mure i citadellet skælvede under fjendens mørke magi. Troldmændene fra Skyggeordenen havde brudt igennem de ydre forsvarsværker, og luften lugtede af brændt ozon og desperation. Mikael støttede sig til sin stav, mens blodet løb fra et sår i tindingen. Hans rystende hånd hvilede på skulderen af den 10-årige prins, Frederik. "Bliv bag mig, barn," hviskede Mikael. Hans stemme var hæs af de utallige besværgelser, han allerede havde kastet. Foran dem splintredes tronsalens massive døre i 1000 stykker. Ud af støvet trådte generalen frem. Mikael vidste, at hans eget lager af magi næsten var tømt. Han havde kun energi til en sidste farlig handling. Han begyndte at recitere de forbudte ord, mens gulvet under dem begyndte at gløde med et unaturligt blåt lys. Generalen løftede sit sværd, men Mikael smilede svagt gennem smerten. Lige som rummet eksploderede i lys, greb en usynlig hånd fat i Frederiks ankel nede fra skyggerne.